Det vil bare sige for hans kamera. Okay, så bagefter skal de her til dem, de skal være Switcher og krig, så vinder vi. Og så er det ikke sådan, at sidde og ser på din skærm imens. Hvad ser? Fuck, der han var der. Ej, jeg blev omringet. Hvor er du, Patrick? Come on, man! Man skal bare gøre det helt selv nu til dags. Jeg får lige 5 minutter, mand. Hvad? Hvad fuck er det for noget? Sniper. Fuck med den. Lort, han prøver på det 260. Det slog klamt ud. Vi har filmet i snart 1 minut. Jeg tror, jeg ligger der på YouTube. Det er her, hvor vi bliver owner, eller hvad? Af sniper. Ja. Okay, du skal give os en ordentlig chance. Du skal filme en killcam-film. Okay, de er begge to. Nej, jeg gider ikke en killcam-film. Så det for lang tid for ham. Jeg synes, det skal ikke være en killcam-film. Det skal være mere spændende, hvis jeg skal lægge det på YouTube. Hvordan vidste han det? Det er op der, men jeg synes det. Han er lige der. Ja! Woo! Nej, jeg kunne høre det. Hallo, han sidder altså stadigvæk og filmer. Og lægger det måske ud på YouTube. Du ved godt, at han måske lægger det ud på YouTube. Fuck you. Stillingen er 1-1. Er det sjovt at sidde og se på os spille, eller hvad? Jeg kigger bare på iPad'en. Hvor er ham den anden? Han er i nærheden. Han er hernede i B. Okay. Han havde ingen chance. Skal vi lige hurtigt sikre den her, eller hvad? Så du kan blive færdig med at sidde sådan der. Ja. Eller du filmer ikke alle med det vel? Hvad? Du kan ikke filme dem alle. Nej, jeg filmer, jeg vil sige, prøv at lave 360 eller et eller andet, så kan jeg nemlig lægge dem på nettet. Hvis vi kommer sådan her. Og får huset. Død. Eller hvad? Hvis I laver noget fedt, så lægger jeg det måske ud. Nå, det er derfor. Eller hvis jeg kommer rundt om hjørnet, så bare jeg rundt, så bare. Fordi hvis I begynder at tude eller et eller andet, altså ikke sådan bogstaveligt talt, eller sådan, eller bare sådan, gays! Så det var sådan, vinder noobs, eller Ryaners. Fuck dig, man! Fuck dig! Han er herovre. Han er død. Har lært det. Hallo, mand. Jeg vil lige have pundet ham. Ja, det vil jeg også. Se, der er godt med en rammerski. Det kan du med en lidt tip. Gå væk med den Pepsi til Jeg elsker Pepsi. Det er bedre end Pepsi Light. Pepsi, de skulle da Pepsi, og ikke Pepsi Light. Der er noget Pepsi Light. Nå, hvor slemt for ham. Hvordan vidste han det? Hvordan vidste han overhovedet det? Jeg ser på din skærm. Man må da sige, at det er en god graffiti, den har. Ja, den der. Ja. Det er næsten det samme på en skærm. Ja, nemlig. Hvor det fra det mindre. Det skulle jo gerne være, det skulle jo gerne være mindre. First blood, bitch. Level up, bitch. Bitches. First blood, level up, bitches. Slut røv. Jeg planter. Jeg lader min nakke være, jeg vil lige plante den. Det er meget sjovt at plante. Hallo, kom. Hallo, bare rend væk fra bunken. Hvorfor? Fordi så render vi rundt i hele mappen for at finde ham. Nej, men han er jo på vej over til bunken, sikkert. Ja, det er netop derfor. Prøv at se. Så han ikke, vi er der.
Bag, han flasher os. Fuck af med alle de flashes. Jeg hader flashes. Prøv bare at dø. Eller prøv bare at blive siddende indtil han har lagt det om et stykke tid. Nej, han skal bare dø. Nå, hvor det er ulækkert. Han når det lige med et sekund. Nej. Ved det hele din spasser, mand. Hvis jeg havde sat mig der nogen, der brugte det der, ikke? Så hvis han er kommet ind, så ville jeg bare nice. Så hvis vi har vundet. Hallo Mads, vi vinder nu, vi gør. Hallo. Ja, det kan man da høre, når Madsen så slutter på den fucking reklame på Pepsi. Reklame på Pepsi. Det er sgu da ikke nogen reklame på en Pepsi. Pepsi! Mads og Pepsi og mok. Ups, jeg grundet. Patrick fik first board. Han er der, kammer! Jeg har fundet ham. Hjælp mig. Det var meningen, det var afledning. Så siger man lag. Og de left the game. Nå, de løfter. De left the begge to. Det var denne runde.